her er YouTube. Vi spiller på Freakyville. Friheden 1. Ja, Minecraft. For der er sådan en spillet. Og som I kan se herovre, så er jeg kriminel. Og jeg skal blive politi, men har ikke rigtig lyst. Okay, og jeg har lige været død, så det er sådan lidt rigt. Jeg kender nogenlunde. Ikke helt. Jeg var stadig metro og sådan noget. Nu skal jeg til farm for at kunne få noget mad. Og så skal jeg... Og så... Jeg prøver lige at se, om jeg kan få et sværd, så jeg kan prøve et eller andet. Jeg håber ikke, der er nogen, der camper... PPG, tror jeg. Så. Og jeg står på det skilt. Det går derind. Der står... Det gør bare med PP. Jeg ved ikke, hvad der er med PP. Jeg gider ikke den. Jeg har brug for at spise. Hvor er det noget togstation? Jeg gider ikke warp derhen, fordi jeg vil ikke spille mit warp på det. Jeg prøver bare at se, om jeg kan finde hen til en af dem. Jeg tror, det er lige meget vildt. Hvad skal der? Der. Nej, den der. Okay. Så prøver lige at gøre den igen. Og jeg har ikke YouTuber. Hvad fanden sker der? Okay, så slash warp, så spiller jeg bare med warp på det. Jeg kommer hen til farmen. Jeg ved ikke. Ekstra. Ja, jeg ved ikke, det er nok. Ja. Hvad secret? Okay, jeg warper bare. Det er sådan mærkeligt. Jeg vidste ikke, om jeg kunne warpe på noget, men det er okay. Ikke en skid teleportere. Nu kan det næsten gå. Secret. Men jeg kan ikke warp, kan jeg? Nej. Prøv. Den er secret har jeg allerede. Og det her er jeg kunne love hende. Jeg kan lide. Nu virkelig mange. Den har jeg også. Jeg kan ikke sprinte, fordi jeg smile ud i stedet for fri på taxation. Jeg vil prøve Ipsis. Her! Rådhuset! Fuld rådhuset. Jeg tror, det er rådhuset. Ja, det er rådhuset. Jeg ved ikke, hvor langt den her video er. Jeg skal ind til
500. Hvad fanden? Okay. Jeg er løsladt. Jeg er virkelig glad for min navn. Bunde. Hej hej mor! Ja, så mange flere timer. Så hopper sådan fedt. Hey! Det er fedt. Jeg får en masse. Hvis du ikke har og du kan gøre det hver 3. time, og nu tror jeg, han nok kan lide det. Jeg er selv begyndt at blive lidt sulten. Nu bærer jeg bare så meget brød jeg kan. Og farmer. Jeg kan tage alle de her seeds. Ja. Sådan der. Jeg vil have min seeds tilbage. Selv kan ikke. Jeg får lidt penge for det. Det er fint nok. Og sidste par seeds. Væk med jer. Nu skal jeg hen en økse, nu skal jeg hen og... Jeg skal lige hen og købe en økse først. Fordi det var lidt hurtigt at bruge en økse til den quest, jeg vil lave. Og du kan gøre som kriminel og lovlig. Jeg ved ikke, om du kan gøre den som... ja. Nej, shit. Jeg ved ikke, om du kan gøre det som politi. Jeg kan næsten. Jeg skal bare lige samle mange seeds, og så kan jeg sagt den. Hej, Alexander. Shit, Siri, hvad fanden laver du? Siri, det begyndte bare lige at gøre. Ikke komme igennem her, så gør sådan her. Spillet går lidt mærkeligt. Jeg tror efter den her video kan starte helt spil. Jeg plejer altid at blive sådan seeds, altså der er sådan noget.
Men egentlig slash home. Du er ikke adgang til. Hvis jeg så skriver slash set home. Og så skriver slash home. Nå, okay. Jeg tror nok sidste. Læder. Jeg ved ikke, jeg vil ikke bruge til noget nu. Nej, jeg tænker at bruge mere brød. Der. Sådan der. Og så sælger jeg lidt her. Jeg ved ikke, om I rigtig sådan kan høre mig. Det håber jeg kan. Fordi jeg prøver lidt til sådan noget nyt med lyden og sådan noget, så jeg håber, I kan høre mig. Shit. Det er ikke. Kan få 2 mere. Sådan der. Perfekt. Så klik. Og der, nu har jeg en stakker 1. Så vi kan det noget. Jeg skal nok finde på noget at bruge det til. Man kan sælge det eller sådan noget. Om der. Ja, og så skal jeg tage rådhuset der. Nej, det var ikke det, jeg skulle. Farm. Jeg skulle lige have en købbuks. Det er ikke lige. Okay, så går jeg bare. Hvad fanden skal jeg? Hvad fanden? Så gør jeg bare sådan her. Jeg klarer ikke. Nej, det var vist kontrol D. Kan jeg se? Kontrol B. Jeg kan godt prøve det. Den der. Og roligt, jeg tjener penge ind på den her økse, det gør jeg. Hvis jeg så finder ud af, at det var 3 dage, jeg skulle man for at klare de der achievements igen, så bliver jeg sgu sur. Okay, jeg var lidt hemmeligt, hvad questen er. Okay, jeg kan godt sige det. Det er McDonald's question. Det er McDonald's question. Den gælder okay. Også for en og så bruge 10 okse og 10 grise. Hvad skal der? Heldigvis, for jeg har ikke nogen lejlighed. Du vil aldrig klage. Jeg ved jo noget. Der er crafting tables herinde, så jeg kan lave noget. Jeg har lige noget, jeg synes det er halsen. Den hedder, hvordan det er halsen. Sådan.
Den er svært snart. Jeg skal lige hurtigt med katten. Min tanke om en mega god ting. Jeg ved ikke, om andre har gjort det før. Jeg har aldrig set nogen gøre det før. Ej, shit. Det kunne være i. Det har jeg tænkt på. Man kan ikke crafte. Okay, og nu skal jeg finde rådhuset. Det er det familie. Hvad bruger den til? Hvad er det godt ved at være en familie? Jeg tager det her. Jeg er lige kommet ud af fængslet, så ja. Jeg nåede aldrig at komme op af. Det er cool. Du må også være der. Det skal ikke nu. Jeg ser nu. Så ser jeg kommer. Og derfor vil jeg stoppe den her video her i YouTube. Eller ved. Nu er min nemme på nu. Wow. Farmer miner. Nej, ikke farmer miner. Butikker. De steder har sin mafia boss. 30 minutter. Så må den her video være omkring et kvarter. Det er fint nok. Så jeg står her på rådhuset. Og jeg bare sige, vi ses YouTube. Det er den mund. Vi ses YouTube. Hej. Nu siger jeg hej. Ja, hej. Vi ses.